Hej alle sammen, vi prøver lige at spille Minecraft igen. Jeg er godt på vej ind i det. Ja, jeg døde lige den sidste, så det gik ikke særlig godt. Det gider jeg ikke høre på. Skal bare sådan. Brave New World. Så prøver vi lige. Se på de nye video. Men jeg vil gerne komme med nogle bud til hvad for nogle andre hvad for nogle andre navne jeg skal kalde det. Fordi det kunne være virkelig dejligt at få det at vide. Så jeg ikke selv skal finde på det hele tiden. Ja, som I kan se, så er vi jo på vej hjem. Vi tager den på normal igen. Vi starter jo fra bunden. Og det er en af mine eneste gaming-videoer, så jeg håber det går godt. Vi starter jo bare lige med at hakke noget træ, så vi lige kan få hvad den hedder. Ja, skriv lige ned i kommentaren, hvis I ved det. Det er jeg lige glemt. Jeg bliver bare lige ved. Nej, det gør jeg ikke. Der. Crafting table. Okay. Okay. Sådan. Tænker vi slår os ned her omkring, fordi så kan vi se solnedgangen. Plus det er et godt sted. Der er masser af træer, jeg kan se grise allerede. Jeg skynder mig lige at lave et sværd. Så jeg lige kan få noget mad. Så jeg ikke bare lige dør. Og så vil jeg også gerne lige sådan. Vi har fået 3 stykker kød nu. Det er nu for sådan. Tak. Jeg tænker bare lige, vi prøver at gå lidt videre. Jeg ved godt bare rulle på det. Jeg ved godt, hvor det er. Jeg skal hen. Jeg prøver bare at finde nogle får lige nu. Så vidt jeg kan se, så går det ikke særlig godt. Men altså, går altid bedre senere. Men mest vi ved vi da, hvor der er gris. Men jeg tænker bare lige, at vi smutter hen og bygger vores hus nu. Nu her i hvert fald. Så vi kan komme lidt videre, så vi har noget beskyttelse. Og det er godt, at vi kan få en farm nemlig. Det kan vi virkelig godt bruge. Jeg prøver lige at lave en rive, så jeg kan få plantet bare en lille bitte
farm, så jeg lige starte med en lille farm. Det gør jeg bare her. Nej. Sådan. Så har vi det. Bare roligt, jeg skal nok gøre mit hus større, når det engang kommer. Jeg vil gerne komme med nogle idéer, hvis det er, I synes, jeg gør noget forkert eller et eller andet. Så må jeg så gerne lige hoppe ned og skrive det i kommentaren. Ja. Tak. Fordi at det her, det er jo noget meget nyt for mig. Nej! Hjælp! Hallo? Jeg skal bare lige have lidt sand. Men jeg skal jo faktisk også skaffe noget kul, jo. Nej, hvor er jeg dum. Nej. Nej, hvor er jeg dum, jo. Jeg kan jo ikke lave vinduer uden kul. Jeg skal mindst bare bruge et kul. Mindst 2, faktisk. Sådan der. Jeg ved ikke rigtig, hvor mange visninger der er på min anden video lige nu, fordi at, så vidt jeg ved, så er der kun 2 visninger, og det er ikke så lang tid siden jeg lægger op. Ja. Jeg tænker, vi lige skal huske at få lavet en pickaxe, som vi faktisk godt kan bruge meget godt, som vi lige får haft noget sten, så vi faktisk godt kan lave en ovn. Jeg håber, I nyder at se med. Så venter jeg bare lige med at spille videre, før det er, jeg får tid til at gøre det med jer, som du ser med derude. Ja, så vil jeg bare sige tak for i dag, og have en rigtig god dag. Hej.